Jeg hedder Mette Skak, og jeg er en af forelæserne på Polintro, og jeg kommer fra afdelingen for international politik. Jeg har beskæftiget mig meget med Rusland, men jeg har i virkeligheden også beskæftiget mig lidt med Danmarks udenrigspolitik, og det bliver specielt Danmarks udenrigspolitik og EU, jeg selv underviser i. Polintro er et fag, som giver dem en meget grundig, men også meget interessant indføring i danske politiske forhold, så man får virkelig styr på alt muligt med grundloven og Folketinget, og hvordan politiske beslutninger bliver til. Så det er ikke bare teori, tør teori, det er i høj grad også, hvordan foregår det så i praksis, netop her i Danmark. Vi lærere synes, det er vigtigt, at studenterne lærer noget om Danmark og danske politiske forhold, og fra det udgangspunkt, så kan man så sætte sig ind i andre landes politiske forhold og international politik for den sags skyld. Det er jo et fag, der afsluttes med en opgave, og man lærer simpelthen ganske meget med hensyn til det akademiske håndværk vedrørende at skrive en opgave. Så man lærer i virkeligheden det, man får at vide på metodeundervisning, men man lærer, hvordan det så skal fungere i praksis. Så det er i virkeligheden et meget fremadrettet fag, der klæder en på til at skrive opgaver og følge undervisningen fremover.